Har PlayStation VR en fremtid? Mange satser på det, og Sony sørger også selv for, at der hele tiden kommer nye spil, som kan levere flere VR-oplevelser til PlayStation. Det nyeste hedder Farpoint, og der befinder man sig som nødstedt på et fjern planet og skal lede efter andre nødlandede, og i øvrigt også sørge for at undgå de mange monstre, der ikke så overraskende lurer overalt i det ukendte. Dr. Tyson, if you can hear this, I'm following the trail of debris. Køber man den dyreste version af Farpoint til 600-700 kroner, får man en såkaldt aim-controller med. Det er en move-controller, der er bygget ind i et stykke plastik, der skal få spilleren til at føle, at han eller hun holder et gevær i hånden. Der er ikke så meget mere at sige om den andet, end jeg godt kunne have tænkt mig, at aftrækkerknappen føles lidt mere ægte, men udover den lille teknikalitet faktisk fungerer rigtig godt. Man er på vej til en rumstation for at transportere et hold forskere tilbage til deres familier efter en lang turnus i rummet. Forskerne er i gang med at undersøge et ukendt fænomen, som uheldigt nok eksploderer midt i det hele og flår en selv, forskerholdet og hele rumstationen igennem et warphul. Det var jo ikke så godt, men man overlever, og skal du finde en vej væk fra en ukendt planet. Det er jo ikke bare en god simulator, for man har fra starten et plasmagevær med sig, som har uendelig ammunition, men nemt overophører. Hvad skal man så bruge det til? Det skal rettes mod de ekstremt ulækre monstre, som pludselig kommer kravlende alle steder fra, som godt kunne tænke sig et stykke højt belagt smørbrød med dig som pålæg. VR-effekten er ret overbevisende, og grafikken flot. Jeg spillede det på en PlayStation 4 Pro, hvor grafikken er en tand flottere end på en almindelig PlayStation 4. Men i kampens hede er det ikke noget, man lægger mærke til. Faktisk oplevede jeg heller ikke nogle af de controller-problemer, som andre PSVR-titler har lidt under, hvor trackingen af ens bevægelser ikke fungerede ordentligt. Min eneste store anke ved Farpoint er, at man er helt alene meget af tiden. Ja, man render i ny og næ ind i nogle hologrammer af de mennesker, som også er strandet på planeten, men i VR føles ensomheden nærmest tryggende. Farpoint er meget tæt på at være det bedste PlayStation VR-spil, jeg har prøvet, fordi udviklerne har brugt tid og kræfter på at bygge en verden og en historie op om spilleren. Desuden fungerer teknikken bag utrolig godt, især når man tænker på, at PlayStation VR ikke er det mest avancerede udstyr. Har man det VR-headset til sin PlayStation og kan lide lidt gys, så er Farpoint i hvert fald pengene værd. Oh my god!